Hej og velkommen til OL News. Jeg står her i Beijing foran OL-stadion. Det er rigtig spændende, for ved I hvad? Nu skal vi faktisk ind og se springpigerne fra Danmark. Værsgo. Først har vi Lizzie Solegaard. Så kommer Sisse Solegaard. Og til sidst har vi Lisette Solegaard. Ni hao, Lizzie Solegaard. Woo! Ni hao, Lisette Solegaard. And number 1, Ni hao, Sisse Solegaard. Woo! Og det var den dramatiske slutning på springpigerne fra Danmark i OL i Beijing.